YouTube. Ja, jeg vil bare lige sige hej og velkommen til min kanal. I den her video bliver der lidt dårlig grafik, men det må I altså lige leve med, okay? Mit navn det er William, og min kanal hedder William Petersen. Ja, William Kasper. Det er mit navn, okay? William Kasper. Sådan der, det er fordi at det her, det er på over min computer. Så ja, det må I leve med. Lige den her video, så bliver okay? Så jeg synes bare, jeg vil sige hej, og håber, I vil gå ind og tjekke min kanal ud. Ja. Men i hvert fald, noget af det, jeg bare rigtig godt kan lide, er sådan underholde dig, eller dig, der ser med, og hunder. Så du har pølsefilm til os, sådan der, det er lækkert. Ja. I hvert fald, vil bare lige sige tak, fordi at I vil se den her video, og vil bare lige sige hej. Så ja, okay, lidt klodset tøj lige nu, og dårlig grafik, og lækker, men det er det. Vi ses i YouTube. Hej.